Risa Domisi, der venter en pause i Superligaen nu. Hvad er det for nogle ting, som I kan gå ind og justere på, hvor I ikke skal i kamp? Jamen, vi kan gå ind og justere på de taktiske ting i spillet, i vores opbygningsspil for eksempel. Det er altid nederen, der ikke er kampe hver weekend. Jeg vil altid spille kampe, men jeg tror, det kommer på et godt tidspunkt. Det her med tempoet, det tætte kampprogram osv., hvad er det for nogle erfaringer, du har gjort der i forhold til din udvikling som ung spiller? Jamen, det har været utrolig godt for min udvikling at spille Europa i forhold til Superliga. Så på den måde, så synes jeg, det også har været godt, fordi det, tempoet er meget højere. Man skal hele tiden være på, så på den front, så synes jeg, det har været rigtig godt. Apropos tempo, så der var meget tempo i intervalspil i dag og til træning og sådan noget. Er det noget af et af fokuspunkterne, det tempo, eller hvor ser du, I sætter ind lige i øjeblikket? Jamen generelt, så hæver vi træning hver gang. Der er blevet højere tempo. Folk, de sigter højere, både til træning og til kamp. Vi vil hele tiden sætte standarden højere, overlæggeren højere. Så træningen, den bliver bedre og bedre, og spillerne, de giver også mere og mere.